Jeg synes, bogen er god, fordi den er spændende og lidt sjov. Han bliver sat hos lærer hos en alkemist, fordi han ikke måtte komme hos en magiker. Og hans forældre, som er grever. Han kommer til at lave en bombe, og så dør han. Og så er bogen slut. Han dør ikke. Han kommer faktisk hos lærer hos en magiker, efter at han lavede bomben. Yay! Og så mødte han tre andre, og de lavede gruppen Aspen. Jeg anbefaler den til ingen aldre, bortset fra aldrene 9-13 år.